En dum lyd vækker den lille pige. Hun sætter sig op, gnider sine øjne. Natten er mørk. Lyset i rummet er goldt. Hun anstrenger sine øjne, drejer ansigtet og ser, at månens lys. Det skinner gennem ruden under loftet. Gardinerne bølger i vinduet, og pigen blinker. Vender blikket og ser, hvordan trammelsengens hvide stænger toner mod loftet som gitre. De virker uendelige og himmelgribende. Mor! Hendes stemme vibrerer. Hånden ryster, men hun får intet svar. Pigen rækker ud efter sin bamse. Mor! Hendes stemme giver genklang i kælderværelset, mens øjnene fyldes med tårer. Hun hører kun sit eget hjerteslag. Fornemmer blodet bruse i årene. En smerte buller frem i maven, da anerkendelsen rammer. Her er tomt. Hun er alene. Hun strammer sine fingergreb om bamsens ene øre, samtidig med tårer triller ned af hendes kinder, efterlader huden fugtig. Pigen snøfter, og med den anden hånd leder hun efter sutten. Fingeren glider først over dynens bløde tekstur, så over lagens tomme, krøllede overflade. Sut. Snot løber fra hendes næse, blander sig med tårerne. Pulsen stiger, og hun trækker vejret hurtigt ind og udåndinger. Pigens hænder bliver fugtige og kinderne varme.